du prøve at beskrive de første 15 sekunder, du var på banen i går? Hvad var det lige, der skete der? Jamen, vi havde jo aftalt, at hvis Wien, han gik op og mandsoplægget Mikkel, at der så måtte blive ekstra meget plads til at kunne køre noget mand-mand-spil, hvis de andre fik trukket den bredt. Og så blev jeg kastet ind, fordi at han ikke var blevet skiftet ud. Så blev spillet sat op til, at jeg skulle køre noget mand-mand. Var skudchancen der, og så trykkede jeg af, uden rigtig at tænke mere over det. Hvor meget har du talt med U-landsholdstræneren og A-landsholdstræneren i forhold til det at få debut ved sådan et VM her? Jamen, det har jo nærmest ikke snakket med dem om, fordi det har aldrig rigtig været på tale før her til sidst. Altså, Jesper blev opereret nu her, og det gjorde, at jeg kom ind i samlingerne for første omgang. Så er den uheldige situation med Thomas, at jeg bliver kaldt ind her i går hedder det. Kan du prøve at beskrive forskellen på at spille på A-landsholdet og på U-landsholdet? Jamen altså, der er jo selvfølgelig det spilmæssige ting ved det, at folk er verdensstjerner, man spiller mod, og hele den oplevelse med at spille mod så store stjerner og så gode hold. Du har jo vidst, at du måske skulle til VM, så hvordan har det været at gå derhjemme og vente på måske at få et opkald fra Ulrik Vilbæk? Jamen, jeg har ikke tænkt sådan videre over det, før jeg så, at Thomas fik det slag på knæet mod Rumænien. Der begyndte jeg at overveje, om jeg skulle ind for at være backup for ham, hvis han ikke kunne spille fuld tid. At det så viser sig, at han er helt ude af turneringen, det er super ærgerligt.